Dette er en kort meddelelse rettet bestemt mod de personer og grupperinger, som har jagtet mig med køller og knive, forsøgt at overfalde mig og køre mig ned, og er ikke tiltænkt nogen andre. Politiet kommer altid for sent. Der er indbrud, der aldrig bliver opklaret, der er mord, der aldrig bliver løst. Og politiet kan under ingen omstændigheder beskytte borgerne mod voldsmænd, der truer den almindelige borgers tankefrihed og udsætter denne for personfarlig kriminalitet. Det er jeg et ret så belastet eksempel på. Og når man har med æsler og muldyr og køer at gøre, og kreaturer i almindelighed, så kan man være nødsaget til at uddele et dask en gang imellem. Godt nok skriver jeg digte, men tror jeg, at jeg er Peter Laugesen, eller hvad? Eller Benny Andersen? Om I fra Hellerup eller Gellerup drager mig en høstblomst, om I araber eller danskere, islamister, nazister eller gemene galninge, så opfordrer jeg jer hermed til at lade mig være i fred. Og hvis I ikke kan finde ud af det, så skal I bare vide, at vi venter på, at I kommer igen, og vi kommer til at gøre livet fucking surt for jer. Og hvis I til stadighed insisterer på at skade mig, så må I hellere komme maskeret, være bevæbnet med noget, der virker på afstand, og gå efter hovedet, hvis I vil have en retfærdig chance, for alle her kan tåle det første hug, og alle her har en vest i reserve. Jeg er en diplomatisk mand, og jeg foretrækker til enhver tid at tale om tingene. Jeg har måttet forsvare mig selv mange gange, men jeg har aldrig angrebet en medborger. Vi er ikke kriminelle, vi er lovlydige borgere. Men hvis der er nogen, der blæser på privatlivets fred og almindelig ro og orden, og kommer med vold og afbryder os i vores respektive beskæftigelser, så vil vi bare lige forkynde for jer, at vores kogler i modsætning til jeres ikke sidder i maven. Og må Gud beskytte jer. Og til mine andre følgere, husk at sende Nationalpartiet en vælgererklæring på stem@nationalpartiet.dk og køb min næste digtsamling. Hilsen Yahya Hassan.